Hvad fanden mener du egentlig med, at du ikke giver drikkepenge? Fedte røv! Jeg har sut sko på. Og hvad vil du så? Vil du gå din vej? Du kan sgu da bare gå din vej, hvis det er det, du vil. Ja. Så. Din svoger er død. Ja, han døde her til formiddag, så sådan er det. Bum. Hvad? Det er bare fordi, jeg tænker jo umiddelbart, jeg har jo lige været ved min egen læge, hvor hun så siger også, at der ikke er noget galt, og nu er så kommet videre til den anden læge, og så er du så den sidste læge, og du siger også, at der ikke er noget galt. Og det er underligt for mig, fordi jeg jo bare tænker, at jeg føler jo, at der er noget galt, og det er der så ikke. Og det er jo bare vildt fedt, altså.